Velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. Og inden vi hopper helt ind i det, så skal jeg lige bede jer alle sammen om faktisk bare at gå ned og smide et like på den her video. Let's go, boys. Og hvis I selvfølgelig ikke er subscribers, så smid et lille sub også. Hey, let's go. You know, det hjælper også mig så her. Tak for det. Jeg har 5 sekunder fra nu af. Very nice. Men ja, anyways, mine damer og herrer, som I selvfølgelig kan se på titlen, så skal vi have lavet, vi skal åbne en masse packs i dag, og blandt andet skal vi det, fordi der er kommet nye nøglekampe ud, og ikke nok med det, så har jeg også fået min Division Rivals Rewards, eller jeg har ikke fået dem endnu, men jeg kan gå ind og claim dem, som jeg tænker mig at gøre, så ja, lad os egentlig bare lige starte med at gøre det. Jeg vil gerne være ærlig endnu, om jeg har slet ikke spillet så meget, som jeg troede, jeg ville. Jeg har simpelthen bare haft alt muligt andet at se til, så ja, jeg tror, hvad fanden har jeg fået rang. Jeg ved ikke engang, hvordan det fungerer, det der med rang eller sådan noget der. Jeg ved bare, det er shady div. Anyway, så ser vi, kan vælge, men jeg har ikke styr på det der. Vi får, okay, en lille sjældent guldspilpakke. Ah, noget mere måske her. 2 lille sjældent guldspilpakke, men de kan så ikke handles. Hvad med den sidste her? Der plejer altså at være sådan en mix. Ja, lige præcis. Der plejer at være sådan en mix her, hvor man så ikke får nogle coins. Man kan sige, at jeg får så også kun 1500 coins, hvad jeg tager de her to. Altså, det er ikke engang rigtig worth anyways at gå efter coinsene. Så vi tager den her, for det giver os 2 packs, hvor den ene er tradable. Det er sådan set good enough for mig. For mig, eller sådan noget i den stil. Så ja, vi går under og claimer det, og som I kan se, okay, rang 2, 6. division, I don't know, jeg tror, jeg vandt de der 3 kampe, man skulle, så ja. Og så har vi altså nøglekampene her, vi kan se, vi får en premium spiller guldpakke, for at klare hele udfordringen, og hver af dem her får vi 3 normale guldspillere, okay, en lille blandet stjernespillerpakke, en stjernespiller elektrum, og en luksusspillerpakke blandet, det er rimelig decent, så ja, vi har en med noget, vi har med noget fransk liga, engelsk liga, italienske liga, og så den tyske liga, så den er jo rimelig oplagt, hvordan vi gør det. Så lad os bare starte ud med den allerførste her, PSG vs. Angers, hvor vi egentlig bare skal bruge én spiller fra franske liga, minimum 2 fra samme klub, max 4 forskellige ligaer, og der er ikke engang, ja, der er 70 rating på, der er ikke engang nogen, der er legit ikke nogen chemistry rating på. Wait, what? Oh, that's crazy. Nå, men ved du hvad, lad os bare køre fuld ligaen her. Det er egentlig ikke, fordi jeg har sådan noget helt stort behov for, at vi skal sidde og finde sådan den absolut billigste og nemmeste måde at gøre det på. Altså, jeg har sgu ikke noget problem med bare at smide nogle spillere ind, hvor man måske kunne tænke, dem kunne man godt have brugt anderledes, men det er sådan set ligegyldigt. Vi ellers, altså, jeg tror, det er bare det, som vi gør det. De er, og vi har kun én centerback. Okay, måske vi skulle kigge på noget andet. Måske vi skulle kigge på noget andet. Ved du hvad, vi prøver noget andet i stedet for. Hvis vi nu lige går hernede en gang. Så kan vi køre den spanske liga i stedet for, fordi den var der ikke, der var ikke nogen SBC, hvor du skulle bruge den spanske liga. Ja, meget lettere, meget lettere. Der har vi masser af spil at vælge imellem. Så gør vi sgu det i stedet for. Som sagt, der er aldrig ikke nogen chemistry rating. Det er jo insane. Du skulle bare have minimum sådan en 70 rating. Det er sådan ingenting. Så ja, super easy. Hvis vi lige igen kan finde bare sådan en, ved du hvad, vi kan da prøve at bruge nogle af dem her. Ham her, Alex Petz. Jeg har ikke engang lyst til at prøve at udtale navnet, men vi kører med det. Og igen her. Der skal sådan set bare være 2 spillere fra samme klub. Okay, det skal vi lige sørge for at have gjort selvfølgelig, men det tænker jeg ikke bliver noget problem faktisk overhovedet. Hvis vi bare lige vælger midtbanespillere i stedet for. Og skal vi se, hvad har vi? Hvad kan vi smide ind? Hvis vi nu kører med ham her, Danny Garcia, så ved jeg, at vi har, fordi vi havde allerede en fra Athletic Bilbao i forvejen. Vi kan køre ham her. Vi kan køre fucking ham med Guardado. Han spiller åbenbart stadigvæk. Det er faktisk ret imponerende. Og køber vi Woolley og ham her Roselu. Og det burde legit, ja, altså det var virkelig, virkelig easy. Okay, 1 ud af 4, hermed done. Så har vi Aston Villa mod Wolves. Vi skal bruge 2 fra Premier League, minimum 3 fra samme liga. Så ja, det er faktisk ret lige til bare at køre fuld Premier League. Minimum 2 guldspillere, minimum 1 sjældent spiller. Det er legit sådan no problem. Ren Premier League hele vejen igennem, hvis jeg overhovedet har en keeper fra Premier League. Udover Hugo Lloris, ja, vi har ham her, Ruddy. Vi har også Jakubovic. Jeg elsker simpelthen den mand fra min, ja, Drogba, eller min Lukaku-serie. Han er fantastisk, lad os bare smide ham ind der i stedet for. Og eller jeg ved ikke, om det giver for lidt i rating, men nu ser vi lige på, om vi kan trække det op, hvis jeg kører med dem her i stedet for. Må ikke, vi kan få det til at fungere anyways. Erik Dier kan vi smide ind. Så skal vi have en højere midt. Buendia, ja, sure, why not. Midtbanespiller, måske bare, vi skal køre generelt midtbanespillere. Vi kan køre ham en nordmand. han hedder nordmand, og han er nordmand. Det er peak comedy. Peak comedy, det her. Det kan jeg simpelthen godt fortælle jer. Ja. Anyways, vi kan videre. Det næste, vi kan smide ind, det kunne være... Nu gik jeg simpelthen ud af det her, bare for at lave den der skide lortejoke med ham nordmanden der.
Jeg er egentlig bare sådan, okay, jeg har jo så ikke nogen lower rated end Milner anyways, så ja, vi kunne faktisk bare smide ham ind. Pablo Fornals, hvorfor kan jeg ikke lov til at gå over til siden? Sådan der. Offensive midtbanespiller. Jesse Lingard. Og vores to angriber, Urishi og Iheanacho. Er vi der så ikke? Fuck, vi skulle have en sjældenspiller, der er helt glemt. Nå, men ratingen er ikke noget problem faktisk, det er ret nice. Vi er helt oppe på 76, man skulle bare have minimum 70. Okay, vi skulle bare bruge en sjældenspiller. Yes, sirs. Hvem kunne man smide ind? Vi kunne smide Rodrigo ind. I stedet for Jesse Lingard. Right? Easy. Okay, vi er allerede halvvejs done, og vi har den næste, som er Lazio mod Inter. Hvor vi skal bruge, okay, simpelthen en spiller specifikt fra en af klubberne. Minimum 4 forskellige lande, ikke noget problem. Max 3 spillere fra samme land. Åh, okay, det skal vi lige have lidt øje med. Minimum 4 guldspillere, 72 rating, 80 i Holland. Intet problem. Igen, rimelig oplagt. Bare køre fuld serie af, I guess. Det handler bare om, igen, vi skal helst ikke have for mange spillere fra Italien. Eller vi skal bare ikke have mere end 3 spillere fra samme land. Men selvfølgelig er klart, der kommer nok til at være en del italienere, der popper op. Så det skal vi lige holde øje med. Og jeg har simpelthen lige nok til at bare smide dem ind. Okay. Ah, fuck, jeg mangler en venstreback. Det kan vi finde ud af. Vi skal have en CDM, der kan gøre sådan her. Wow, slet ikke noget problem med landene. Det her virkelig ting vil kunne, måske, er det noget, man kan sige. Det kunne måske have blevet en issue, og det har det faktisk bare slet ikke været. Kulusevski, jeg er sure. Angriber. Giro, big up Giro. Og på venstre ving kører vi Leao. Er der noget, jeg har glemt her, så, som jeg ikke har udfyldt? Okay, jeg mangler faktisk bare en venstre back. Det er lige før, jeg vil sige, at vi literally kan smide den lower rated spiller, end vi har i hele klubben. Så ja, it works. Og sidst, men ikke mindst, har vi Leverkusen mod Bayern. Vi skal bruge én spiller fra Leverkusen, én spiller fra Bayern. Det har jeg sgu da lige glemt. Det skulle vi da også før. Vi skulle bruge én spiller fra Lazio eller Inter. Det har jeg så åbenbart helt automatisk opfyldt, uden overhovedet at tænke over det. I'll take it. Her, max 3 fra samme klub. Okay, vi har 5 forskellige klubber. Lille smule rating, lille smule kemi på, men igen, det er vel bare lige til at fyre en fuld Bundesliga hold ind. Altså, hvor svært kan det egentlig være? Og igen, så, altså, jeg går da ud fra, at vi har spillere fra både Leverkusen og fra Bayern, men det må vi jo lige finde ud af, når vi kører igennem spillerne. Så ja, lad os se, hvad kan vi køre her? Jeg ved ikke, om Syle det er overkill at smide ham ind som vores Bayern-spiller, men det kan være, vi bliver nødt til det. Eller ikke nødt til det, men det kan være, vi gør det. Leverkusen har vi her, Sinkraven. Let's go. Og højre midt, Robert Skov, yes sirs. Central midt, Jude Bellingham. Kan vi vide, om vi har en helt anden midtbanespiller, vi kunne smide ind her? Lad os bare køre med Jude Bellingham så. Og så har vi venstre midt, Torgan Hazard. Det er et højt rated kort at smide ind. Baumgartner kan vi måske lige starte med. Eller Baumgartlinger, eller hvad fanden det er, han hedder. Josef Poulsen. Men hvad er det, han hedder? Er det ikke ham, der er Baumgartner, okay. Det er ikke lige til at holde helt styr på det der. Vi skal bare bruge én Bayern-spiller, og så skal resten af pladsen bare lige fyldes ud. Spørgsmålet er, om vi overhovedet har andre Bayern-spillere end Syle. Men altså, hvis han ikke koster noget anyway, så kan vi lige så godt bare smide ham ind. Right? Altså, jeg lige tjekket transfermarkedet. Han går ikke rigtig for noget som helst overhovedet. Så ja. Og der er heller ikke noget med, at vi skal sørge for at holde os fra en bestemt klub, fordi vi har max 3 for den klub, så perfekt. Vi kan igen lidt smide hvem som helst ind. Og jeg tror, det er lige før, vi igen bare kan lave den helt klassiske vurdering. Lav til høj. Vi har en eller anden, der hedder JJ. Ja. Yeah. Easy. Så nemt kan det gøres. Mine damer og herrer, vi har klaret nøglekampene, og med det har vi også fået vores... Er vi enige om den 25k pack, right? Det er faktisk ret insane. Så ja, lad os da bare komme i gang med pakkerne. Jeg tænker ret oplagt at starte med den, der ikke kan handles først. Den her lille sjældne guldspillerpakke, som vi fik for at have spillet Division Rivals. Og vi starter ud med intet mindre end... Lige ved, jeg tror, det var en walkout. Det starter... i Zlatan! Hey! Zlatan Ibrahimovic, let's go! Det havde været sygt, hvis jeg havde lavet en notepack. Den der, jeg lavede faktisk en i videoen i går. Det havde altså været, det var ret sygt. Ikke at jeg skal prøve at tale det af, fordi, well, det gjorde jeg ikke. Men ja, så er det bare at finde ud af, hvad vi nu skal åbne. Jeg tænker, vi tager den her 3 normale guldspillerpakke. Det vil sige, det kan engang være en rare, vel? Du får literally ikke en... Du, altså, det er sådan, du er garanteret ikke at få en rare i den her. Det er faktisk
utrolig trist. Sikke dog en elendig pakke, og vi får ham her Norman igen. Det var simpelthen fordi jeg lavede sådan en shit joke lige fra med hans navn i EA var sådan, ved du hvad Kraus, du skal lige mindes om hvor dårligt den der joke var. Så vi giver ham lige i pakken til dig igen. Jamen tak skal I da have, tak som byder. Lad os tage den her lille blandede sjældenspilpakke. 6 spillere, alle sammen er sjældne, hvor der kun er 2 af dem, der er guld. Så ja, jeg har overhovedet ikke nogen høje forventninger til den her pakke at all. Hey, vi tager bort. Vi tager det da, gerne. Hvem fanden er vi her? Ocampos? Ja, okay. Tag betragtning af, at jeg vitterligt lige sad og svinede pakken til, for jeg sikkert ikke vil give os noget godt. Så er det faktisk, det er sgu godkendt. Lad os prøve at køre med den her så luksusspillerpakke blandet, hvor du får 12 spillere, 4 guld, 4 sølv, 4 bronze. Hvad står der? Var 3 af dem sjældne? Jeg har ikke høje forventninger, så vi tager et bord, simpelthen, okay. Vi tager sgu et bord igen, det er, hvor du må rette, jeg tror jeg har pakket, at hvor du må rette sådan 5 gange eller sådan noget i FIFA 22 indtil videre. Altså det er godt nok det er faktisk virkelig vildt. Jeg synes faktisk det er vildt. Han er sådan den der konsekvent bare popper op som det der board der. Men okay, faktisk, altså jeg ved ikke, det er ikke fordi det er særligt godt noget af det jo, men i forhold til hvad jeg havde forventet, så er jeg faktisk sådan relativt positivt overrasket. Så vi kører den her nu. Electrum Premium spillerpakke, 12 spillere, 6 guld, 6 sølv, 3 sjældne. Lad os se om vi kan fortsætte steamen, og ikke mindst om vi måske kan lige pep den lille smule op, vi får simpelthen et board igen. Ja, men det gør vi da. Og vi tager den her gang Munjain, må det være. Ja, okay. Igen, det fede ved det her, det er så meget SBC-fod, jeg bare får her. Altså, det er legit bare 2-3-spillere. Igen, det er jo ikke fordi, jeg skal sidde her og hype det op og lade som om, at det hele bare er ekstremt godt. Men hvis det ikke er godt, så er det mest altid noget, at jeg bare får nogle højvælde spillere, der bare kan smides ind i SBC og så videre. Så I guess we'll take it. Så har vi 2 pakker tilbage. Den første her stjernespiller Electrum, 12 spillere, 6 guld, 6 sølv, 6 sjældne og minimum 1 sjældenspiller med 80+. Så der er god chance for, at vi kan få et eller andet godt her. Og vi tager det da. Portugal, omsjubel. Hey, Bruno Fernandes, han kommer ind der. Ja tjak, mine damer og herrer. Vi får en walkout. I'll fucking take it. Let's go, man. Jeg fandt faktisk ud af i går i min video, der var en, der skrev og skudde til ham, at man ved, at det er en walkout, når de der sådan i midten også lyser op. Fordi normalt, hvis det bare er et board, så er det kun ved siderne, at de lyser op. Og det var jeg faktisk i tvivl om, var sandt. Det har jeg så fundet ud af, er sandt nu. Det skal lige siges, hvis jeg havde vidst det inden det her, så havde jeg 100% troet, at der var Ronaldo. 100% jeg havde blevet så hårdt baitet, indtil jeg troede, at det var Ronaldo. Så det er faktisk godt, at min hjerne ikke engang tænkte, at det var en walkout, fordi jeg troede bare, det var et board. Jeg tænkte, det er en eller anden fucking shot-tag eller sådan noget. Men vi tager det da gerne. Det er sgu da fucking godt. Jeg ved ikke, at han går sikkert ikke for noget som helst, Bruno Fernandes. Men ved du hvad? Jeg kan bestemt ikke klage over den der. Han går, wow, oh my god, god. Han går faktisk for holy shit, han går for 130k næsten. Det er faktisk fucking insane, så. Det er faktisk vanvittigt. Altså, let's go. Pick up EA. Endelig. Endelig får vi noget godt. Det manglede eddermame også bare lige. Wow. Nice. Jamen, så er der god stemning nu jo. Vi har en pakke tilbage. Premium spiller guld pakke. Indeholder 12 guld spillere, 3 sjældne, minimum 1 80+ igen. Kom så, vi skal lige slutte af på en banger. Vi har allerede fået en fantastisk pakke. Faktisk var nogle gode nogen. Skal vi lige tage en til? Det skal vi ikke. Vi tager ikke en walkout, men vi tager en Marco Sancho, som ikke er vanvittigt godt, men okay, ved du hvad? Jeg klager bestemt ikke. Ligger der andet? Lige kommer sig i pakken? Nej, det gør der ikke. Men igen, 2-3 fish rated SBC foder. We'll fucking take it. Bruno Fernandes, mine damer og herrer, let's go. 12 seconds later. Oh. Jeg åbnede lige min Smookie 7,5k pack, bare lige for at se. Og så kommer der bare endnu en walkout. Sure. Det ved I, hvad der så er vildt ved det her? Det er, jeg ved ikke engang, om den er worth. Jeg kunne forestille mig. Jeg skyder på lige nu. Jadon Sancho. Jeg siger 5k. Skal vi se. 5k er mit bud. Manden går for 18,5k. Okay. Okay. Vel, altså. Jamen altså. Så lad os da købe pakken. Der kan man bare se. Det var
Det, var, det gik lige pludselig fra en fantastisk pack-opening til en fuldstændig uventet god pack-opening. Når man bare lige sådan casually laver en sin smoky pakke, så ligger der en Sancho i. Altså, nu skal vi jo lige tjekke den næste også. Ah, well. Ja. Yeah. Hey, Eriksen. Hey. Respekt. Jamen, det viste sig jo at være en helt fantastisk pack-opening, vi havde der out of nowhere. Altså, det er svært at klage over det i hvert fald, det vil jeg gerne indrømme. Jeg har været ude efter EA, og det skal man være, når man ikke får noget godt, men her, der må jeg skulle lægge mig fladt ned og sige respekt til EA. Så ja, det var så det for den her lille SBC/pack-opening, mine damer og herrer. Jeg håber selvfølgelig som altid, at I er nyt at se med. Hvis I har, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.